Der du får det hele med, og så kan du selv klippe ind og zoome ind i optagelsen. Ja, det er præcis. Det er også det, jeg mener. Men det er ikke skide stort. Det er det der sko, der har lavet sjov. Vi er nede i jorden. Tak for det.